Forsvarets nye pistol, SIG P320, som kommer i den version, som jeg står her med, og den farve, som hedder Tan 499. Det, man vil se, og som er den største ændring, når man kigger på den udefra i forhold til den gamle, vi havde, det er, at den har ikke nogen fysisk sikring. Den fysiske sikring, det er pegefingeren, og så det, at føringsmidlet, som den transporteres i, udgør den fysiske sikring. Så når man trækker sin pistol, så er den reelt afsikret. Sikringen sidder her i hylstret. Den har to. Transport skal trykkes ned, trykkes frem. Så er man tommelfingeren klar ned på den sorte top hernede. Den trykkes tilbage, og så kan man frigive det pistolen. Altså på nuværende tidspunkt, der har Forsvaret jo i drift tre primære pistoler. Vi har Neuhausen, vi har Heckler & Koch USP, og så har vi Glock 17. Og så ligger der nogle varianter af Glocken forskellige steder, Sirius med videre. Og en af målene her har jo været, at vi går ned på én pistol til alle, minus dem, der måtte have et særligt behov, som har behov for en mindre, og det kan de også få på den aftale. Så en af de ting, der sker nu her i forbindelse med udrulningen, det er jo, at vi inddrager de andre pistoler, så kommer vi ned på én pistol, et reservedelsæt, en uddannelse, og det kommer altså til at lette en hel del, når vi skal se på, hvem skal have hvad, hvornår. Er du en gang uddannet, skifter du funktion, det er den samme pistol, der følger dig, og det er den samme uddannelse, og det er de samme reservedele, og det er jo det samme våben, mekanikeren skal kende. Så det er klart en styrke, at vi får rodet op i det her. Den er utrolig nem at betjene og adskille den. Man drejer om på siden, og så er den skilt ad, og tager bufferfjederen ud og tager pipen ud, og så er den reelt adskilt, så man kan gå i gang med at vedligeholde den. Når man kigger på en moderne pistol i dag, så kan man ændre grebstørrelsen, sådan så den passer til den hånd, som man nu engang er født med, om den er stor eller lille. Og på den her pistol, der er det gjort på den måde, at den del, som har serienummeret, det er aftrækkeren. Og derfor så, hvis man har en mindre damehånd, jamen så kan man tage en mindre skal, i det her tilfælde en small, og så kan man sætte aftrækkeren ned igen, og så kan man samle pistolen, og så har man nu en pistol, som har en mindre skal. Og I må skyde. Når man får udleveret sin pistol, så kommer den med et standardgreb, der er en medium udgave. Det vil sige, der findes en smaller og smaller large. Man får ikke nødvendigvis to ekstra greb med til sin pistol. Men der vil på et vist niveau i hæren, formentlig kompagniniveau, være, så man kan skifte ud og tilpasse sin pistol, så den passer. Pistolen, der er magasinet til den, jamen der er et 21-skuds magasin, og der er et 17-skuds magasin, så man vil sige en væsentlig forøgelse i forhold til de 8 skud, som vi havde i den gamle pistol. Vi har fået den pistol, vi har ønsket os, og vi har fået en pistol, som vi er fælles om i alle værnene, inklusiv specialoperationskommandoen. Så jeg mener, at vi har nået målet med det, vi gerne vil. Den afløser er 70 år gammel. Jeg tror ikke, vi skal have den her i 70 år. Men jeg er nok også overbevist om, at det er den sidste pistol, jeg kommer til at skyde med i min tid i forsvaret. Godt. Markering. Nej, for hul i øret.